Nej, skal vi ikke gå trampolinen? Nej, vi er i gang med en video. Kom. Okay, så hej. Vi er i gang med en video nu. Og vi skulle jo synge, som sagt, om... Hvad for nogle... Kan du lige fortælle mig, hvad det er, vi skulle synge om? Nej. Nå, vi skal synge om dyr. Dyr. Rune, du er en sjælden art af et stinkdyr. Åh tak, du er så sjælden art af en elefant. Dit horn, det ligger bare her i døren. Han blev skadet på sin flodhestepik. Jeg kan sige til mand. Din lille lort. Du må ikke bande på YouTube. Du kan bare være en lille lortespand. Man må ikke bande på YouTube. Og du kan bare være en hot chili med en lille lampe og en cykelhjelm. Garfield! Garfield! Det er en kat, der godt kan lide lasagne. Sang du lige kaffe med mel af noget salt, du kan smage på YouTube?